Fortuna Hjørring skulle lørdag forsøge at hente 3 point. En sejr over OB ville betyde, at nordjyderne vil skabe et forspring på 3 point ned til Brøndby på andenpladsen. Og det tegnede det også godt fra start. Allerede efter 5 minutter spil kunne Signe Brun bringe sit hold foran 1-0 efter en måske lidt heldig returbold. Og det blev det også kun til det ene mål i første halvleg. En pause skulle vise sig at være det, der skulle til for at få gang i endnu flere scoringer. For med 20 minutter inde i anden halvleg kunne Sara Dyrhauge fordoble føringen. 2-0 til Fortuna Hjørring efter et godt opspil af Florentina Olar. Og netop den rumænske angriber blev kampens næste målscorer. I det 71. minut kunne Florentina Olar sparke bolden i nettet til 3-0 efter en god bold fra Tamires. Men OB ville også på måltavlen. 10 minutter inden slutfløjt kunne Annika Hansen nemlig reducere til 3-1. Og det blev det også til kampens endelige resultat. Dermed kunne Fortuna Hjørring fejre sejren og det 3 points forspring til Brøndby på andenpladsen. Jeg er godt tilfreds med holdets indsats. Vi vidste, at det var en svær udkamp, og vinde 3-1 herude, det er dejligt. Og hvor vigtig er den her sejr? Jamen, det er altid vigtigt. Alle kampe i slutspil er ekstremt vigtige, når det er det, som vi gerne vil være dansk mester. Så jo, vi er glade, og vi er 3 point foran Brøndby, og det er vi selvfølgelig tilfreds med.